Han Herreders Ungdomsskole i Nordjylland kørte deres del af industriprojektets pilotforløb med en ny science-klasse, som man rekrutterede elever til, efter skoleåret var startet. Han Herreders Ungdomsskole, det er jo en efterskole, som er en almen efterskole. Vi vil gerne sige, at vi er ret bogligt orienteret. Faktisk det lægger vi stor vægt på. Og samtidig så har vi en stor andel af idrætsinteresserede elever. Altså, så vi er ikke en idrætsefterskole, men eleverne har rigtig meget idræt og bevægelse. Og vi vægter begge dele rigtig højt. Så er vi en skole, som ligger jo, kan man sige, midt i Nordjylland, i hvert fald øst-vest-mæssigt ved Fjerritslev også. Og mange af vores elever er forholdsvis lokale, kan man sige. Vi bor jo i et område, hvor det er meget vigtigt, at man kan fastholde nogle uddannelsesmæssige ting for de unge. Og vi synes, at det her science-projekt, det kunne være et lille element i en ny uddannelsesmulighed i vores område. For et lille samfund som os, så er det vigtigt, at man i fællesskab gør noget for at modvirke fraflytning og nogle ting. Og der var vi jo så heldige at komme sammen med, i år har vi arbejdet meget sammen med Skanio, og de er sådan med på, at vi gerne vil med til at styrke området, styrke mulighederne for det unge, og de vil gerne bidrage i det her projekt på grund af, at man kan styrke lokalsamfundet og selvfølgelig også de unges uddannelsesmuligheder. Produktionsvirksomhed som Skanio. Der er ingen tvivl om, at hvis vi skal bevare den konkurrence, vi har i dag, og de kunder, vi har i dag, så er vi nødt til at være på forkant med maskineri. Og når man skal være det, så skal man også være på forkant med uddannelse af arbejdspersonale. Vi håber på at få nogle kreative unge mennesker ud med nogle gode idéer til at få tingene hurtigere igennem, smartere igennem. En tredje vigtig medvirkende var EUC HTX i Thisted. Vi forventer egentlig at lære noget om efterskolerne, altså få noget viden om efterskolerne, hvad er det for nogle udfordringer, de står med. Så forventer vi faktisk også, at vi kan være med til at hjælpe Danmark til at komme i en retning af, at man ikke bare fravælger industrien som en mulig karrierevej. Det er også lidt en samfundsopgave. HTX viser at være en helt fantastisk samarbejdspartner, hvor at de ville det samme som os, og det har været meget nemt. Og vi har kunnet bruge deres lærerkræfter til at bidrage til vores elevers faglighed, specielt i, hvordan man laver et projekt. Det hjalp lærerne vores elever med, dengang vi havde projektarbejde på Skanio. Jeg tror, hvis vi kunne videreudvikle det sammen med dem, så kunne de måske også have været med til at give os en anden faglig ballast i både fysik og matematik, hvis det skulle være. Og måske er det en af de ting, vi kan videreudvikle på næste år og gøre bedre. Flere gange i forløbet besøgte eleverne i industriprojektet Skaniro i Fjerritslev. Jeg tror, det er en rigtig periode, man skal ind og have fat i den. Og jeg synes også, at det her viser, at de faktisk er meget interesserede i det. De har jo knap nok tid til at sætte tasken, inden de skal ud og kigge. Ikke? Jeg synes, de virker meget interesserede. Så sikre til at ville være, at vi kunne få nogle af de unge mennesker herinde, der er interesserede i enten at blive maskintekniker, eller maskinmester, eller konstruktør, eller ingeniører. Så det kunne være rigtig lækkert, at vi lokalt kunne for det første få nogle uddannede som det, og så også, at de kan være her på en lokal stavn, altså at de ikke skal flytte ud. Nu ved jeg ikke, hvor meget af de ting, jeg godt kunne tænke mig at være, hvor meget de har at gøre med lige præcis det Skanio gøre, men i en lokal virksomhed, det tror jeg sagtens, jeg kunne. Altså, jeg er jo meget fysik, kemi, robotingeniør, det kunne jeg også godt tænke mig, altså alt muligt af den slags. Så jeg kunne godt forestille mig, at jeg godt kunne være med i en lokal virksomhed. Så er de kommet med en hel masse forslag i dag. Hvorfor gør I ikke det her? Sådan. I hvert fald et af de forslag, der er kommet i dag, der tror jeg i hvert fald, vi vil bruge tid. Vores projekt, det gik ud på, at vi havde det her problem med, at der var en masse spildvarme ved en ovn på Skanio. Og det vi gjorde, det var, at vi fandt på en idé til at udnytte den her spildvarme, så vi kunne varme noget vand op. Jeg tror for det første, at vi kan spare lidt penge, men også blive mere miljørigtige, end vi i første omgang har regnet med.
Altså det spændende ved det er jo, at man håber, at det måske kan bruges til et eller andet, at man ikke bare sidder og laver et skoleprojekt for at lave et skoleprojekt. Og så, jeg synes i hvert fald, jeg har lært en hel del. Vi rekrutterede jo eleverne til klassen fra dem, vi havde i forvejen, så det var ikke nogen, der ligesom målrettet gik efter det. Og de fik det præsenteret som, at vi skulle lave de her ting med nogle virksomheder og sådan noget. Så det var sådan set det grundlag, de valgte det på. Og så tog vi ligesom de elever, der var, og prøvede at bygge rammerne lidt også i forhold til de elever, vi så fik. Det var jo, hvis man skal sige det, meget bredt sammensat, altså sådan med teoretiske færdigheder på meget forskelligt niveau og med meget vidt forskellige interesser. De andre grupper her i klassen, de fandt problemstillinger hos Scaniu, hvor de kunne spare nogle penge og sådan noget. Men det mig og Kasper, vi går op i, det er simpelthen design og konstruktion og rent faktisk ende ud med et produkt i sidste ende af projektet. Vi startede jo med at tænke over, hvad vi skulle lave, og fandt jo så ud af, at vi godt tænke os at lave en pakkepostkasse, fordi vi godt ville ende ud med et færdigt emne, at man får det i hånden og ser det. Den største udfordring er nok, når man arbejder sammen med små virksomheder, at få omsat virksomhedens indretning eller hvad de laver til en pædagogisk virkelighed for vores elever. Fordi man kan ikke bare lige gå ind på sådan en, og så kan eleverne finde ud af det. Så der kræver en anden pædagogisk ting omkring det at møde virksomheden. Det har de små virksomheder som oftest ikke selv, og det skal man skabe. Vi vil prøve at lave nogle konferencer med nogle små virksomheder i det her område og se, om vi kan finde ud af, om der for eksempel kunne være en pædagogisk vejledning til dem et eller andet sted. Det kunne være på HTX, der havde den, det kunne også være ved os, så det vil vi bruge kræfter på i de kommende år. Konkret, hvor meget det har ændret i deres uddannelsesvalg, det ved jeg ikke, men det er helt sikkert, at nogle af dem har fået den erkendelse, at arbejdet i industrien på også mindre og mellemstore virksomheder, der er altså mange flere facetter i det, end de måske er klar over i den alder, hvor de går i 9. og 10. klasse. Da jeg startede på efterskole, der var min plan, at efter efterskolen, der skulle jeg på teknisk skole, og så skulle jeg være automekaniker. Det er jeg gået lidt fra igen, efter alt det her med industriprojektet og sådan noget. Og nu er jeg tilmeldt HF.